Der bliver optaget. Det bliver optaget. Skål. Stone. Hvad nu? Du er nødt til at komme herover. Hvorfor? Det giver problemer, det her. Jeg har ikke forstand på sådan noget der. Du skal ikke gøre andet, end at du skal lige tage den med det her, fordi du må forstå, at den står i kogende vand, jo. Nej! Ej, remouladen! Du fik det på din fod. Hvad skal jeg? Du skal bare lige tage den ud. Kan jeg gøre det med kameraet i hånden også? Nej, det kan jeg sgu ikke. Så må vi stille kameraet her. Det er jo fordi, den står i kogende vand, må du forstå, og derfor så... Ja, præcis, mor. Tak. Kan vi stille den her? Ja, på der, ja. Fint. Tak. Jeg filmer jo stadig. Okay, så den fik det lidt med? Ja, det tror jeg. Vi bliver nødt til ligesom at bevidne det her. Sådan der. Nej, der er nogen, der tager nogle risteløg med fra slagmesteren. Sat med det ser godt ud, mand. Skal der have en lille onion? Yes, please. Den her frokost. Jeg skal nok også få lidt af det her. Bare Ring? Ring? Eller du vil lige få den her? Faktisk det selv. Okay. Tak. skal vi gå ind og tage Dick smør? Ja, det kan jeg sådan gået ned. Men skal vi ikke sige skål? Vi skal da lige have en lille snapper. Vi skal lige have den første med. It will do, cock. It will do. Nå, for sådan der. Så smager vi lige på det. Ja. Vi kan godt hælde op, ikke? Og det er de nye glas? Der er noget saft. Det er hjort. Det er noget saft i den der. I dåsen. Er der noget saft i den? Det er meget lidt. Altså, det du kalder saft, er det vi andre kalder lage? Ja. Okay, Saft i dåsen. der er en lille smule saft dernede i. Nå, men tak fordi du ikke diskuterer med det her. Fordi det kunne man godt mene, det var sådan lidt en polemisk tilgang til det. Men der var du helt hævet over det der. Er det det, jeg tager med noget saft? Saft og kaffe. Jeg giver dig bare lige sådan en. Der er faktisk ikke for meget, så vi skal sådan lige... For satan. Nej, men det var ikke mig. Ikke den her gang. Det var sgu ikke. Nej, for helvede, hvad skete der? Men prøv lige her, det du har lavet, skete det er jo også fuldstændig galimatier, simpelthen. Det er jo, for at den kommer ind, før varmen kommer ind til den indre kerne, det er jo kanon stort område, den skal ind igennem. Det ved jeg godt. Man skal have dine fladere indretning, altså i... Det er lidt sindssygt. Men nu er det jo ikke som om jeg rejser Skål, hjort. med den Skål. royale sæt, som jeg bare kan bruge. Vel? Hvad vil du have gjort der? Ja, hjort. Skål. Bare vil du bare holde hånden nede i det kogende vand i... Det må jeg godt gøre. Ja, det... Ej, jeg har fundet mindre beholder end det der, det giver sig selv. For eksempel sådan 2-3 stykker af dem der. Så er det jo meget nemmere for at komme ind. Jeg vidste ikke, det kan selvfølgelig godt være lidt en bagsparksbetragtning. Der kan godt blive en lille en til. Sådan er det altså. Det er bordalig. Men nu tror jeg, at alt endte lykkeligt i sidste ende. Det kan jeg da godt flytte. Nu skal jeg selvfølgelig ikke sidde her, men... Ja, okay. Skål! Skål, Dæk! Ja, Dæk! Det er Dick. Skål, Dick. Pis fedt, du kom, Dæk! Skål, Dick. Egentlig så er der faktisk heller ikke blevet skål, jo. Nej. Nej, det er meget pænt. Men måske Dick er blevet til en hjort? Det er sjovt faktisk, hvis vi skulle tage et billede af det. Nej, det er ikke skål. Så er det faktisk været sjovt at se en her, og så et billede på Facebook, bare sådan et tilfælde af sjovt. Så er der bare sådan et glas. Nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke.